tror jeg. Ja, 5 også. Ja. Fantastisk. Sådan. Meget bedre. Er vi klar med et ur på den anden side? Der er det. Hold endelig flere op. Fantastisk. De her. 3, 2, 1, go! Og 3. Nej, du får ikke lov. Du er ude. Hvem bliver nummer 4? Det bringer stadig det ikke bare. Du er så en 2'er. Du stoppede bare. Glad at du er der. Tillykke med det. Ikke drukket, ikke drukket. Ved du hvad, halvdelen af cocktaillen ligger ned over din t-shirt. Jeg er ked af det, det tæller ikke. Nå. Så hvis nu du går ned ad scenen, fordi du vinder i hvert fald ikke. Vinderne går en lille smule fremad. Jeg tror, vi er sikre på, men vi har stadigvæk også en 3. præmie. Og de af jer, der ikke er færdige og ikke var færdige, da jeg sagde stop, prøv lige en gang at gå væk. Lina peger derovre. Meget typisk. Synes du? Du er ikke med, du er ikke med. Du er heller ikke færdig. Du er blevet færdig. Ja. Skal vi sige rematch på de 3, siger I? 4 tilbage. Publikum er villige, det må jeg sige. Jesper, kan vi ikke lige få, hvad er vi tilbage? 3, 4 mand. Vi skal have 4 små cocktail heroppe, tak. Små. Vi har ikke flere af de store. Jo, men det har vi faktisk. Der står 4 lige her. Hør det egentlig. Det er meget heldigt. Det bliver 4 store. I 2 må stille jer herovre ved siden af et øjeblik, til vi lige får afgjort det her. Så hvis I trækker lidt ind på scenen, jer 4 her. Så er det lidt her. Der er masser af plads. Nå. 15 sekunder. 3. Det er alligevel en god tid. Det kan I ikke slå, vil jeg våge påstå. Jo, den skal helt sikkert stå på gulvet, når I er færdige. Ellers er der ikke så meget at gøre. Du har styr på, hvad for en af de 4 derovre, der er din, ikke også? Sådan. Så er det til at forstå. Er I klar? I ligger ikke sådan sønderligt begejstret. Er I klar? 3, 2, 1, drik! Ja, drikkes. Kom så. En mand, der får mere påstå med igen. Giv ham en stor hånd. Yes, tak til alle jer andre. I må godt tage resterne med hjem. Jeg synes ærligt talt, I har fortjent det. 16,4 sekunder. Ja, der er helt sekund imellem. Nå, nummer 1. Patrick, tillykke med det. Nu er der her i midten, sådan foran alle cocktaillen. Nummer 2. Niks. Det der, det er cocktail pletter. Nummer 3. Emil. Damer og herrer, giv mig en hånd. Så Emil, som meget, meget elegant drak 1,4 liter cocktail på sammenlagt noget, der minder om 30 sekunder, synes jeg meget godt meget, vinder en fin lille ekstra goodiebag med Kult, Cola, mere cocktail. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad ekstra er i den, men det er bare det, der er i den. Nej. Det kan ikke passe. Jeg tror faktisk også, der er noget ESET Smart Security med i, når jeg kigger på min seddel. Tillykke med det. Nummer 2
får en næsten tilsvarende taske, den er bare lidt tungere. Det vil sige, der er lidt mere Godjo i. Og så er der 2 cool sengesæt også. Det kan pigerne lide. Og på førstepladsen, det mener jeg faktisk, Nina. Der har vi udover 1 års gamehotel server, en taske med cirka lige så meget, som der er i anden klasse, tror jeg. Men der er ikke noget sengesæt. Der er dobbelt så meget kokjo i den der, som i alle de andre. Det synes jeg, det er et fantastisk koncept. Yes, nummer 1, 2, 3, Kokjo Crash. Alt klaret under 17 sekunder. Giv dem en hånd.